Frederik Sandberg, du fik debut for Brøndby IF i dag på Brøndby Stadion. Hvordan var den oplevelse? Klart det er morsomt, stort. Litt større enn det jeg vant til, så det var til supporterne og publikum lagde bra stemning i kampen, så det var veldig gøy. I dag var der 3.000 tilskuere, der er udsolgt, når Liverpool kommer næste uge. Hvordan bliver det for en oplevelse? Nej, det blir stort. Det blir moro. Så det er en kamp vi bare må glæde os til og kose os. Så det vil glæde os veldig til. Har du selv et favorithold i Premier League? Ja da, ikke, det er ikke Liverpool. For min del så er det Manchester United. Men klart, det er gøy at møte Liverpool, og det skal bli det. Så må du være opsat på at kæmpe ekstra hårdt. Men hvordan har din start ellers været på holdet? Du kom jo ind og blev en del af træningslejren, og nu har du så lige været hjemme i Danmark et par dage. Hvordan har din start været her på det nye hold? Det har været veldig, veldig bra. Jeg har kommet godt ind i gruppa. En veldig fin gruppe, som vi træner og bliver bedre. Det vil jeg også. Det er veldig bra træning her. Og støtteapparat, alt er kæmpebra. Så jeg trives veldig allerede og glæder mig, at vi kommer ordentligt i gang. Nu har du overtaget Khalid Bolarus gamle nummer, og i dag så starter du inden. Så det ligner, at du bliver en starter allerede, når Superligaen starter. Hvad er dine forventninger til din første sæson i den danske Superliga? Jeg har jo selvfølgelig veldig lyst til at spille. Det har jeg. Og hjælpe Brøndby til at opnå målene sine, det har jeg lyst til. Så det er min jobb at prestere, sådan at jeg spiller hver eneste kamp, så det har jeg lyst til at gøre. Så håber jeg på en bra sæson for laget og for min egen del. Og hvad kan fansene forvente af Frederik Sandberg? Er det en masse hårde taklinger, eller er det mere driblinger en gang imellem? Hvad kan de forvente? Jeg er først og fremmest en forsvarsspiller, så skal ikke lægge noget mellem i duellene. Det kan jeg love, og stå altid på 100%. Så det kan jeg love alle supportere og de som ser.